Kataloniens afsatte præsident Carles Puigdemont og fire afsatte ministre i regionsparlamentet er blevet løsladt af en dommer i Belgien, efter de spanske myndigheder har forlangt dem udleveret. Puigdemont her i midten og de fire afsatte ministre rejste til Belgien for en uge siden, efter den spanske regering havde afsat præsidenten og regeringen. De fem må ikke forlade Belgien og skal vente i op til 2 uger på, at dommeren beslutter, om de skal udleveres til Spanien eller ej. They have to communicate where they are staying and they have to present themselves when the Belgian authorities ask them for. So for example, within 15 days they have to be in the pre-trial and they have to be there in person.